Ja, hej Markus. Tillykke med sejren. Jo, tak. Det var en hård kamp. Ja. Hvad mener du om helhedsindtrykket? Jeg synes, det var rigtig svært at spille på grund af vinden i dag. Det var virkelig svært. Vi var presset, jeg tror det var første halvleg med modvind. Det var virkelig svært at spille bolden frem. Der var det op og bakker. Ja. Men i det store hele, så var det jo en jævnbyrdig kamp. Ja. Og det var dejligt at vinde der. Jeg tror, vi scorede 1 minut før, 30 sekunder før tid, hvis vi havde. Det var virkelig fedt. Ja. Det har I måske ikke lige set komme. Nej. Jeg kan huske, dommeren råber, der er 1 minut tilbage, og der er bolden nede i vores hjørne. Og med modvind, så troede jeg sgu ikke på det, men vi gjorde det. Så var de i gang med straffesparkkonkurrencen. Ja. Der var spænding på. Ja. Lige til sidste spark. Ja. Det var vores vicehandfører, der scorede. Afgørende. Så var der vild jubel. Det må man sige. Mm. Men spændende bliver at følge nu i de kommende kampe. Mm. Om I skal hele vejen til finalen. Ja, det håber jeg. Super. Tak for det.